Hej, jeg hedder Bosse. Jeg vil godt på vegne af Shubi og Not Shubi sige stort tak for det forløbende år, som på alle måder har været et helt forrygende år. Flytter mig der, hitter mig der, flytter mig der, hårdt i mig. 28 jobs er det blevet til i 2016. Et år, som i virkeligheden har været vores allerførste år som band. Så det er... Men nu lader det til, at 2017 bliver endnu bedre, for vi har allerede de første 24 jobs i kalenderen. Det lyder fuldstændig som en julekalender. Det er det. Det er jobs, som er fordelt over hele landet. Klubber, festivaler, havnefester, store spillesteder og små spillesteder. Og vi glæder os som små ternede svin til at komme rundt og spille for jer. Se, nu er vi nået dertil, hvor jeg vil tage mit 29. tilbagefald i år. Så jeg forsvinder lige ud af billedet i kort øjeblik. Skål! Og rigtig godt nytår, alle sammen. Godt nytår! Rigtig glædelig baghjul og godt nytår. Godt nytår, alle sammen. I må alle sammen have et rigtig godt nytår herfra. Jeg håber, vi ses en masse i det nye år. Vi ses derude.